smertestillende. Hey. Tak. Jeg ved sgu ikke, hvordan vi skal komme over. Nej, flotte fyr. Hvad fanden sker der med dig? Er du med på date? Hvad grinede dig og Rasmus af? Er du jaloux? Nej. Men du leger med ham. Jeg leger ikke med Jo, du gør. Din søster og Martin. Hvad med dem? Jeg ved ikke, de snakker ret godt sammen. Ud til bilen. Jeg tager den. Hvor fanden er det? Hvor er lægen? Du er læge, ikke? Jag vet inte vad du pratar om. Vem har skickat hit er? Hørte fra en mand, Var der... har ni fått den därifrån? Han er blevet stukket ned. Vores far. Vad gör er pappa i Norrköping då? Han arbejder for Apollon. Vad heter er pappa? Frederik. Frederik Andersen. Så. Dödade mina barn! Det gør han ikke. Hvad fanden laver han ikke? Martin, for helvede. Tilbage. Simone, for helvede. Smut!